lukker en stor karton. Håret det sidder og skægget er rent. Der er ikke det, jeg ikke er forberedt på. På vej hjem til hende, der får jeg en mavebomber. Rigtig stor mavebomber. Det gjorde den alder, ja det gjorde. Jeg havde egentlig fået taget mig sammen til at sende det der kærestebrev. Jeg kastede det over til næste række. Jeg sagde, det var ikke mig, der skrev. Men sandheden, det var egentlig mig. Jeg burde bare stå ved det. Men I skal forstå, det er ret svært at være mig. Det er bare mit pointe. Så jeg har købt mig en tipskupon. 20 grønne lukker en stor karton. Håret det sidder og skægget er rent. Der er ikke det, jeg ikke er forberedt på. På vej hjem til hende, der får jeg en mavebomber. Rigtig stor mavebomber. Det gjorde den alder, ja det gjorde. Selvom jeg er en stor fyr, har jeg også følelser. Jeg kender mine begrænsninger, men jeg laver mange øvelser. Jeg har spørgsmål til mig selv, jeg får dem udefra, indefra. Hanne, er jeg god nok til dig? Ligger vågen hele natten og tænker på dig. Hvornår kan det være os to og mig? Jeg bliver usikker på mig selv. Så vil du ønske, jeg var rig? Jeg har købt mig en tipskupon. 20 grønne lukker en stor karton. Håret det sidder og skægget er rent. Der er ikke det, jeg ikke er forberedt på. På vej hjem til hende, der får jeg en mavebomber. Rigtig stor mavebomber. Det gjorde den alder, ja det gjorde. Allan havde en kniv. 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 Allan havde en